Når du åbner en Nordic Low, har du godt fat i et dansk kvalitetsprodukt. Din låge har været igennem 138 processer, før du oplever den i dit køkken. Finerende håndsorteret, er specialiserede medarbejdere, og der er erfarne øjne på, når vi klipper og samler med respekt for træets naturlige skønhed. Efter behandling og lakering ved hjælp af højteknologi sikrer den lange holdbarhed, som du kan forvente af dit køkken. Tvis Køkkener. Dansk kvalitet siden 1952.